Det er KT-service Christian Jørgensen, goddag. Jeg skal tale med Orla Mathisen. Ja. Det er KT-service Christian Jørgensen, goddag. Ja, det har du ret i. Vi betalte firmarengøring sidste år. Det kan du godt huske, ja. Og vi aftalte, at jeg skulle ringe til dig her igen i begyndelsen af februar måned. Dengang noterede jeg, helt nøjagtigt var det i oktober måned, at dit rengøringsareal, inklusive toiletter og bad, det var på 400 kvadratmeter. Og du fik i dag gjort rent 2 gange om ugen, og du brugte et større rengøringsfirma, og du var ikke helt tilfreds med kvaliteten. Derfor aftalte vi, at jeg skulle ringe til dig her, så vi kunne kigge forbi ved dig, og så vi kunne sætte os sammen, og så vi kunne lave et tilbud på din rengøring. Ja, jamen det har du da ret i, men det skal jeg jo ikke høre, hvad andre de kan på det område. Hvad siger du så til, at vi kommer forbi hos dig her i begyndelsen af marts måned? Hvad siger du til i begyndelsen af marts? Ja, uge 11, kan det gå an? Uge 11, ja. Jamen, jeg vil lad os sige tirsdag den 10. marts. Hvad vil du helst? Formiddag eller eftermiddag? Jamen, lad os prøve at sige klokken 10. Klokken 10. Det lyder godt. Det aftaler vi. Vi aftaler tirsdag den 10. marts klokken 10. Hvis jeg lige får din e-mail, så kan jeg sende dig en mødebekræftelse. Så har du lidt på mødet, og så har du lidt på vores firma. Ja. Ja, det lyder godt. Jamen, det aftaler vi bare. Det glæder vi os til. Jeg siger mange tak. Farvel igen.